Vi går egentlig her sammen med Rufus og Dixie, og det er Dixie, der skal trænes. Dixie er den hvide her. Men jeg har egentlig taget Rufus med, fordi Dixie skal også lære at lege på den ordentlige måde. Fordi at Dixie, hun bor sammen med to andre hunde, og på en gård, ligesom vi gør. Og det betyder, at det er, at hun er en ung hund på 5,5 måneder, og hun rufler de andre. Det vil sige, at hun hopper og springer og danser på dem. Og det, jeg egentlig gerne vil, det er, at nu sætter jeg Rufus løs hernede lige om lidt. Det kan jeg gøre nu, kan jeg se. Kom, stop. Det er ham her. Good boy. Good boy. Here you are. Så kan jeg lige smide den her. Den ved jeg. Så kan jeg tage den med hjem på vejen. Og så kan vi gå igen. Kom. Nej. Dixie, kom. Tag plads. Så går vi ned på engen hernede, hvor der er lidt plads. Og så vil jeg også gerne give Dixie fri. Men Dixie har de her 10 meter på, som I kan se, jeg har her. Og dem slipper jeg jo ikke bare, fordi jeg vil gerne have, at det stadigvæk er under kontrol. Men hun føler stadigvæk, at hun er fri. Når så egentlig kommer herop, så stopper jeg. Så man ikke bare giver fri, men egentlig siger, kom, sit. Knækker øvelsen, ikke? Sådan så jeg lige stopper op. Værsgo, skat. Hey, you are. Hey, you are, boy. Kom. Come on, boy. Så kan de få lov egentlig lige at være sammen nu her. Kan I se, jeg går væk fra dem. Det er så stille og roligt. Hun udnytter, at han lige står, så hun lige kan dufte til ham. Og jeg vil gerne have, at det samvær, der er nu, det er, at hun ikke er voldsom. Det betyder ikke, at de ikke må løbe. Rufus er altså, han er en silkewindhound, så han er altså en vanvittig hurtig hund. Det kan I godt se, han er, der er knald på. Men jeg vil gerne have, at de er her i nærheden af os. Og lege må de gerne, selvfølgelig. Hunde skal jo lære at lege. De skal lære at lege på den gode måde. I kan se, at der kom hun lige op der. Ikke? Og det jeg kan gøre, i stedet for at korrigere hende, så kan jeg stoppe Rufus. Altså i lejen. Og det vil sige, hver gang at hun egentlig sætter poterne op på ryggen af ham, så vil jeg gerne have ham til egentlig at stoppe. Altså sådan, det er ikke det, der giver noget. Pifter jeg lige for, at han ikke skal løbe længere væk. Ikke? Fordi der var de ude i de 10 meter. Sådan der. Og lejen må de gerne. Jeg skal lære, at det er lege lidt med ro på. Hovedet ned, og hun vil gerne, og jagten og alt det her. Det er fint. Men hun skal egentlig være høflig. Ikke? Hun skal lære at gøre det på en høflig måde. Og det er det, der ligesom ligger i det. Ikke? Kom on, boy. Ah, det var godt, Dixie. Sådan det her. Dixie, kom. Rufus, kom on, boy. Ah, det var godt. Ja, sådan. Så han ikke løber så langt, ikke? Skal lige... Sådan der. Og så en gang imellem, så kalder jeg dem ind, for at se, om jeg også kan stoppe dem i det, de egentlig går og laver. Ikke? Dixie, kom! Ah, det var godt, skat. Sådan det her. Det var godt. Ah, det var godt. Simpelthen for at se, hvor stærkt det er det, kan jeg få hende ud af det og de her ting. Og det kunne jeg så godt, og det er rigtig dejligt. Og det skal jo selvfølgelig kunne betale sig, derfor får hun en godbid. Når hun kommer tilbage, selvfølgelig. Det er jo det, der ligesom ligger i det. Ikke? Sådan det er. Jeg siger, han stopper lidt, når det er, hun tager poterne op. Og det er det, der er hele ideen i det. Vi vil egentlig gerne tage tempoet lidt ud af den voldsomme leg. Kan se, han hopper ikke på den nu. Jeg siger, det gider jeg ikke. Hvis det, han egentlig sender et signal til hende, det er, at jamen hvis du skal tonse op på ryggen af mig, så gider jeg ikke. Og det er det, han viser. Og det skal hun jo egentlig lære at sige. Nå, okay, han stopper altså. Det er ligesom, hun kan tænde og slukke ham.
Og det vil sige, hver gang hun tager polen op på ryggen af ham, så slukker han, så gider han ikke. Så det er en adfærd, hun vil stoppe med lige så stille og roligt sige, okay, hver gang jeg sætter polen op på ryggen af ham, så gider han ikke lege. Ved du hvad, jeg finder sgu på noget andet. Finder på en ny løsning, ikke? Nu tuller han bare rundt, så siger hun, åh, hvad så? Dixie? Ja, det var godt skat. Så udnytter jeg bare og siger, hey, så lad os da være sammen. Hvis ikke Rufus gider være sammen med dig, så kan vi da. Ja, det er godt. Tak. Ja, det er godt. Du er en hurtig hund, ikke? Ja, det er du, Dixie. Sådan. Afsted. Værsgo. Afsted. Sådan. Og det, jeg gerne vil have, det ender med det her, det er, at det hele det skal jo ikke handle om, at hundene skal piske rundt hele tiden. Det gør de lige nu, og det er også okay. Men det skal ende i, at de faktisk tuller rundt. Egentlig bare snuser lidt. Og bare er der, ikke? Kan I se, igen stopper han, da hun tager poterne op. Ja. Godt, Rufus. Det er godt, dreng. Sådan der. Og hun kommer tilbage helt af sig selv, uden at kalde på hende, så får hun godbid. Sådan. Det er verdens bedste indkald. Men det er altså sådan her, vi gør det. For at lære den anden, altså Dixie i det her tilfælde, nu kommer hun tilbage igen, det er simpelthen, at den bedste i verden til at lære dem det, det er en anden hund, men den hunden skal kunne det jo. Altså, den anden hund skal jo kunne det, som du gerne vil have, at den anden hund skal kopiere og lære. Ikke? Så du kan altså ikke bare gøre det med gå ud i hundeskoven og gøre det med alle mulige hunde. Det er jo ikke sådan, det er. Der skal hunden jo lige have lært det først. Så det er altså, find nogen på Facebook og gør det med. Så kan jeres hunde også lære det. Så god arbejdsløs til jer, så vil jeg arbejde lidt videre med de her to. Godt, drenge.